Socialdemokratiet og resten af Danmark sagde i dag farvel til en af dansk politiks største skikkelser i nyere tid. Bisættelsen af Svend Auken forenede for en gang skyld både politiske venner og fjender. Bisættelsen af Svend Auken samlede socialdemokrater fra hele landet. Først ved mindehøjtideligheden i Christiansborg Slotskirke, senere i Frederiksberg Kirke. Det er et meget stort savn. Altså Svend Auken har altid været det her utroligt engagerede menneske med følelserne uden på kroppen, med engagementet, som slet ikke brændte ud, før han selv fysisk tabte kræfterne. Og det har altid været en stor inspiration, alle omskiftelser igennem, og snakke med ham, diskutere med ham og blive klogere af det. Svend vil blive husket for sit meget, meget store engagement, sin entusiasme og for, at han hele livet igennem havde blikket rettet imod dem, der ikke fik så gode muligheder i samfundet. Når man var på vej ind i en ny nedtur eller en sorg, eller havde på det menneskelige plan problemer, så kunne man altid henvende sig til Svend. Få et råd og få en medfølelse. Og ved mindehøjtideligheden understregede Helle Thorning-Schmidt tabet af Svend Auken for Socialdemokratiet. For hver eneste sejr satte han sig et nyt mål på Danmarks vej. Han var slet ikke færdig. Og for hver nederlag blev han stærkere, mildere og klogere. Dagens mindehøjtidelighed og bisættelsen forenede ikke bare de gamle fløje i Socialdemokratiet i respekt for Auken. Efter bisættelsen var der gravøl på Christiansborg, hvor Venstres første mand tog ordet. Socialdemokraterne har mistet en af sine stærkeste og stolte. Folkestyret har mistet en tro tjener. Vi folketingsmedlemmerne har mistet en god og værdsat kollega. Og vi har alle sammen mistet et på alle måder stort, stort menneske. Svend Aukens urne vil blive sat til hvile på Holmens Kirkegård.